er det den 24. december. Og det er jul. Eller det er jul, men ikke juleaften endnu. Men hvad fanden? Jeg kan lige uploade de to sidste, jeg havde lige lavet. Altså den 22. og 23. Jeg havde ikke uploadet dem, fordi at jeg vandede på en video, en af mine venner havde lavet, som jeg ville uploade sammen med den, men han kom ikke med den. Så. Men det kommer senere i hvert fald, når jeg får den. Men ellers så vil jeg sige i hvert fald tak, fordi I så med gennem hele vejen. Og at jeg håber, I har nydt den. Ellers så kan I kigge ned hernede i beskrivelsen på min hjemmeside, internet-guiden.dk. Derinde, der kan I se alle de overraskelser, der har været her i den her hele den her måned. Plus også den 24. Den kommer så i aften. Så. Og nu er en reelt spørgsmål egentlig. Er det en hvid jul? Ja, det er et ret godt spørgsmål. Så lad mig lige vise jer det. Så. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en hvid jul, men det var en hvid jul i går. Det var en hvid lille juleaften. Det kan man vel være tilfreds med, altså. Så. Det var i hvert fald mega meget sne, og vi havde ryddet sneen over på min garage derovre. Men i hvert fald, man kan se, at der er ikke så meget sne igen. Så. Lidt jul blev det da. Lige nu så kan man se, at jeg var i gang med at redigere Stubbeugers video. Og det kommer til at blive en rigtig lang video. Men jeg tror måske, det bliver mere end 3 minutter, måske 5 minutter hver eller sådan noget, på hver person, hvem jeg laver en shoutout til. Og det kan, det kan også godt være, at jeg kommer til at lave en toparts video, den her næste shoutout her. Fordi jeg har cirka 9 personer, jeg skal lave shoutout til, så det bliver rimelig mange videoer. Og det er også rimelig mange videoer, som jeg skal lave på. Så det bliver lidt svært, men jeg håber, jeg kan finde ud af det. Ja, så kan man høre, at jeg chillede med lidt musik her. Det er det her, musikken hedder. Så I kan i hvert fald høre den i hvert fald. Jeg kommer længe ned i beskrivelsen i hvert fald. Eller, I kan bare søge på Google efter det faktisk. Så ja, men prøv at høre det her. Og så prøv at høre den næste her. Er det ikke meget det samme det her? Er det ikke meget det samme? Er det ikke det samme? Altså, selv melodien, det er det samme, er det ikke? Nå. Hvad fanden? Jeg er først. Party. Det er lang. Jeg har lige spist min mad. Så der er ikke så meget strøm til at være til den her på den her kamera. Så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med, og vi ses til på et eller andet tidspunkt i min videoblog. Ellers så kig over på min anden kanal, og så siger vi til næste gang. Peace! Det var skudt. Og nu tænker jeg sikkert, Hamon, får du ikke nogen julegave? Sådan nogen julegave? Nej, det gør jeg desværre ikke. Og det er ikke fordi, at jeg ikke vil have nogen. Men det er mere fordi, at jeg er lidt ligeglad med for eller ej. Jamen selvfølgelig kan man altid ønske sådan noget. Selvfølgelig vil man altid have et eller andet, lyst til at have et eller andet ting. Men ja, jeg tænkte, det er fint nok. Altså, hvis man ikke får nogen, så er det også fint nok. Men selvfølgelig så giver man til alle andre jo. Det er måske gaven i sig selv, som man plejer at sige i går. Ej, men ellers så er jeg fint nok med det. Altså, hvis jeg har en gave, så kan I endelig lægge den. Giv mig dem. Ja, det ved jeg ikke, hvordan vi kan give mig dem. Men i hvert fald, så vil jeg i hvert fald sige tak, fordi I så med hele vejen igennem. Og beklager, hvis der har været nogle sådan små huller igennem vejen. Jeg håber i hvert fald, at I får en god jul. Og jeg håber også, at I får nogle gode gaver. Og selvfølgelig så har jeg også givet gave til de fleste, som gerne vil have en gave. Hvis de ikke vil have nogen gave, så er det fint nok. Så ja, der er ikke så meget strøm på den her mere. Så. Men i hvert fald, jeg vil gerne sige, at ja, altså hvis man ikke vil have nogen gave, så vil det fint nok jo, altså, så kan jeg bare give dem senere på et andet tidspunkt jo. Så ja, tak fordi I så med. Vi ses det næste gang, og ja, peace!